Før højtideligheden køres kisten fra hjemmet, sygehuset eller hospice til kapel eller kirke. Du kan naturligvis følge rustvognen på denne køretur. Vi kan aftale en speciel rute, og vi kan eventuelt gøre et kort stop ved afdødes hjem eller et andet sted, som havde en speciel betydning for afdøde. Inden højtideligheden koordinerer vi det praktiske med kirkepersonalet, så kisten står udsmykket i kirken, kapellet. Vi møder jer i eller uden for kirken, kapellet cirka en halv time før højtideligheden og kan støtte dig og familien, hvis der er spørgsmål og usikkerhed i den uvante situation, ligesom vi hjælper med borgerbuketter og kranse med mere. Du kan vælge at tage imod og hilse på de fremmødte i våbenhuset, eller du kan sætte dig på den forreste bænk sammen med den nærmeste familie, finde roen og forberede dig på det, der skal ske. Ønsker du at holde en personlig tale til afdøde i kirken eller kapellet, er det vores råd at skrive talen ned, så præsten kan læse den op, hvis du i situationen er for bevæget. Ønsker du at takke de fremmødte og eventuelt også at invitere til mindesamvær, kan du enten gøre det som en del af talen, eller aftale med præsten, at højtideligheden rundes af med de nødvendige informationer. Ved bisættelser vil det også være et personligt valg, om kisten bæres ud til rustvognen, eller du ønsker, at kisten bliver stående i den smukke kirke, mens du, de pårørende og de fremmødte roligt forlader kirken. Begge dele er lige korrekt. Vælger du, at kisten bæres ud, vil rustvognen holde i umiddelbar nærhed af kirken. I vil få al den tid, I har brug for til at lægge en sidste blomst og sige et sidste farvel, inden vi lukker bilen og langsomt kører væk. Ikke 2 begravelser, ikke 2 bisættelser er ens. Intet er mere rigtigt end andet.